Hej og rigtig hjertelig velkommen til den her video, mine damer og herrer. Yes, i den her weekend, vi kommer til, eller er i nu, hvis I ser den her i morgen, så er den ude, men det er ligegyldigt. Men den her weekend, vi kommer til, eller er i nu, der er der Marienfestival, og det er der også derude lige nu, hvis man ikke kan høre det. Og ja, så skal vi skal ud og snakke med nogle folk og høre, hvad de synes om Marienfestival i år. Jeg har ganske vist ikke været til Marienfestival, fordi at i sidste år, der var jeg i Esbjerg, så der gik jeg glip af det. Så i år der skal jeg til Marienfestival, og så som noget helt nyt, så er I med i år. Så i hvert fald, så skal jeg snakke med nogle folk og interviewe dem omkring, hvordan det er at være med til Marienfestival. For nogle af dem er det nok andet år i træk, de til Marienfestival, eller flere år. Men lad os komme ud og snakke med nogle folk og høre, hvad de synes om Marienfestival. Hej, så er mine venner kommet, og yes, er det... Ja, det er simpelthen bare så dejligt. Ja, og det er simpelthen... er det en god hotdog? Ja, det er det. Det er den bedste. Så har vi fået Makai og Dennis. Yes, det er bare så dejligt. Men i hvert fald så ses vi senere. Ja. Yep. Hey, så er jeg tilbage, og nu vil jeg se, om jeg kan få snakket med nogen, og... og så finder vi ud af, hvad der så skal ske her sådan, på den her fine festival. Så ja. Men hvis man ikke kan snakke med nogen, så vil man jo bare kunne finde ud af, at bare finde ud af et eller andet. Så som sagt, så er det femte år i træk, at man holder Marienfestival. Og som sagt, så er der også mange mennesker her. Og så det er jo dejligt. Så ja, der er selvfølgelig mange mennesker, så... Men I kan bare lige følge med, og så finder vi lige ud af et eller andet. Finder vi nogle mennesker at snakke med. Goddag, goddag. Goddag, Dennis. Hvor du har filmer? Ja. Pænt goddag. Må jeg lige høre en gang, ja. Er det første gang her på festivalen, eller er det længe? Nej, vi er vokset op her, så vi... Jeg var her for 2 år siden også. Jeg har været her hver gang. Ja, du har været her hver gang. Det er 5. år. Mm. Har du været? Det er da alligevel imponerende. Ja, altså, prøv at holde på. Vil du komme igen næste år? Ja. Er det et interview? Ja, det er det faktisk. Okay, hvad er det til? I skal Vestkysten, eller? Nej, det er det ikke. Jeg har min egen kanal. Nå, så det er derfor, jeg går rundt og spørger. Er det en YouTube-kanal? Okay. Ja, så, men altså, hvad skal I få tiden til at gå med her på festivalen? Skal du ikke filme os, mens du snakker med os? Mødes med gamle kammerater. Ja, og se, jeg skal se The Grandfathers. Ja. The Grandfathers, ja. Ja. Yes. Ja. Og altså, alle 3 dage, eller? Hvordan er det? Vi er ved The Grandfathers hver dag. Alle de der øl der, det går ikke, vel? Altså, man skal jo... Hentyder du sådan noget så? det er en slamper. Sådan her bliver jeg jo hver gang. Nå, men altså, ikke alle de der bajer der, men man skal også bare høre noget musik. Ja, man skal høre noget musik, det skal man da helt sikkert blive. Vi skal nok lade mig drikke mere. Det er altså kun min første, eller anden øl, den her. Nej, nu drikker jeg jo så ikke, fordi at jeg arbejder.
Nå, arbejder du på festivalen? Nej, jeg arbejder med det her. Nå, ja. Hvad hedder din YouTube-kanal? Den skal YouTube ind. Hvad for noget? Den skal YouTube ind. Okay, det skal jeg lige skrive ned, så jeg kan finde. Jeg håber, det kan blive klippet ud, det her. hvad siger du? Bare skriv Dennis K. Dennis ja. K? Yes, og så ja. Er det. Dennis K? Yes. Det er bare det? Og så på YouTube? Fantastisk. Okay. Så finder vi lige det her interview. Ja. Og jeg tænker, altså, nu, hvad skal I så nu? Jamen, vi skal lige se et par koncerter, og så er der landskamp i aften. Ja, så skal vi ind og se landskamp. Altså, det er jo lidt noget andet. Men ja. Danmark spiller mod Polen. Ja. Oha. Hvem satser I på at spille? Ja, men jeg tror, Bentner, han scorer tre kasser. Jeg tror, Benny, han klarer den her. Ja. Men altså... Vi stod faktisk lige og snakkede om, at et mål, du scorede engang i supermatchfodbold. Ja! Og du har fejret det... Med, altså, du løb rundt om dig selv og lavede en madplaske på banen. Ja, og sådan noget. Det var et godt mål. Ja. Jeg var der. Vi var der. Vi var der. De var der. Og, ja. Og nu er det for evigt. Du sådan har været en forrygende fodboldspiller. Ja, ja. Men jeg fik en knæskade, så derfor stoppede jeg med. Det var faktisk det samme grund, jeg stoppede. Mit knæ, de sad heromme. Nå, ja, det skal man lade være med. Uha. Det skal altid foran. Jeg kan huske en gang, at du ville skifte væk fra Ansager, og du sagde, det at Tistrup, det har jeg gjort. Tistrup havde købt dig. Det var i transfervinduet, og ja, det var et stort drama omkring det. De gav mig 20 kroner. Fedt. Men men jeg var videre, drenge. Ja, men han en god festival. Kig endelig ind, jeg bor lige herovre, så... Ja, men du, ses nok rundt omkring. Du må endelig lave det interview igen, jo. Ja, for helvede. Ja. Væk det banden, det ved du godt. Jeg får Sevan. Det er i orden, men hyggeligt at gøre dig. Ja, lige måde. Jamen, det er jo meget hyggeligt at snakke med de der gamle venner og kammerater. Og... Se over, vi er over. Og, men, jeg vil sige i hvert fald, at jeg skal lige gå lidt videre. Og nu kommer der Søren Sjæsk med en kæmpe lastbil. Ud i det gennem, og altså... Kæmpe alle lastbil også. Og en motorcykel også, kan jeg lige sige. Det er fandme, det er perfekt. Der kommer bil også. Det er fandme lækkert. Skal vi få snakket med nogle flere mennesker nu, når jeg er i gang? Men jeg skal lige finde en. Jeg går lidt rundt om mig selv. Men som sagt, det er 5. år, og hvis det kommer næste år, så er det perfekt. Fordi at, det er jo en dejlig festival. Så... Ja. Ja. Som sagt, rigtig mange mennesker. Så... Og... Det er perfekt. Men så jeg vil sige, at hvis man kan afholde sådan en fest, så er det jo vildt. Inden for her. Men jeg har ikke fået snakket med så mange mennesker. Det er kun sådan et par stykker, jeg får snakket med. Så jeg satser på faktisk og få snakket med en del flere. Så yes. Og det var faktisk nogle af mine gamle tidligere fodboldkollegaer, eller hvad man også kan sige, det er, at jeg spiller fodbold. Jeg er røvdårlig til fodbold. Men jeg scorede et mål alligevel.
Altså, der er rigtig mange, mange mennesker rundt i byen her. Jeg skal selvfølgelig beklage, hvis videoen her, den bliver lidt lang, hvor, jeg er, hvor det kun er mig, der snakker, og jeg ikke får nogen med. Men, men altså, vi kan altid få... Hvad laver du? Jeg er til Mariefest, er det? Ja, for sat på cykel! Har du noget, jeg skal tilføje til YouTube? Nej. Hej, Danny. Åh, så er skræk og rædsel her. Så skal vi afsted. Har du noget at tilføje til YouTube? Nej, faktisk ikke. Godt så. Det er det, jeg er gang i. Så... Men vi kan også lige få to med i baggrunden. Så... Ja, men jeg vil prøve at se, om jeg kan... Er det ikke lige her gået, du skal have lavet til det her? Yes, vil du tilføje noget, hva' Kat? Ja. Hans julekvæl! Det er godt med dig, din snyder. Ja, ja, det er godt med dig. Men jeg ved, hvor jeg kan finde dig. Ej, men ja. Men ja, skal vi gå lidt videre? Og ja, der er lidt larm her selvfølgelig. Så... Jeg ved ikke, om jeg kan få snakket med et par stykker mere, men ellers så vil jeg jo bare næsten slutte den her video af. Så. Yes. Ah, jeg tænker, at jeg snart slutter den her video af. Fordi at der er ikke så mange at snakke med. Altså, jeg kan jo godt gå lidt videre. Jeg vil i hvert fald sige, at man skulle tro, det skulle regne, men det er perfekt vejr. Og så tænkte jeg, at det er fandme dejligt. Og jeg ved godt, jeg sagde førhen, at jeg ikke må bande. Men jeg gør det alligevel. Sådan lidt. Ellers så ville jeg bare sådan blive lidt meget kedelig. Så... Ja... Men jeg tænker, at det er sgu lidt varmt. Og... Ja, men... Nej, men jeg fik kun snakket med to, så... Ja, jeg ved ikke helt. At jeg vil slutte den her video af med at sige, at jeg håber, I nød at se med, selvom jeg ikke snakker så meget. Og så husk at følge mine sociale medier, som jeg linker hernede i beskrivelsen. Husk, og
gå ind og subscribe. Subscribe, det kan I gøre lige nedenunder. Og så tryk på den lille klokke, så får I seneste nye melding om, at der er kommet en ny video op. Og så er der ikke andet tilbage at sige, at jamen, så må I have det rigtig godt, indtil vi ses igen i morgen. Hej.